Hej alle sammen. Nu var det jo meningen, at I skulle lære at programmere i de her dage. Noget, som ham her også synes er dybt interessant. Sådan der, ja. Men i stedet for gør vi det lidt anderledes. Måden, vi skulle programmere på, det var for eksempel ved først at kigge på nogle Lego-robotter, som dem her. Sådan noget, så for eksempel det der. Men i stedet for, efter det, så skulle I nemlig have gang i Arduino, sådan noget som det her, som I kan se her engang. Så det, der ligger i det sådan set, det er af gode grunde, vi kan ikke gøre det fysisk, men vi kan gøre det digitalt. Og til det, så skal vi i gang i en hjemmeside, der hedder Tinkercad. På den hjemmeside, der kan I bygge det her virtuelt, både koden og selve setup'et. I dag, i første omgang, der tager jeg prøve det, er bare at bygge et kredsløb. I har allerede haft gang kredsløb en del gange før, men nu skal I prøve at bygge det ved hjælp af de her breadboards her. Så det er det, der er dagens plan. Her lige om lidt, der vil jeg vise jer, hvordan man kan bygge forholdsvis simpelt kredsløb inde i Tinkercad. Her vil I kunne se, hvordan det ser ud, når man har et setup inde i Tinkercad. Jeg har taget et batteri og et breadboard, og så taget en enkelt LED-lampe. LED'er de fungerer ligesom vores dioder. Det er i bund og grund en lysdiode, vi nemlig har her. Og det betyder, at vi skal tænke over, hvad for en vej rundt, at lyset går. Nu kan I prøve lige at tænke en gang. Vi prøver at tilsætte den ene her, og den anden her. Det, der specielt er her faktisk, at når man kigger på det, læg mærke til, at det er A, B, C, D, og så 1, 2, 3, 4. Alle på en række, for eksempel hele 14 rækken her, de er tilsluttet sammen. På samme måde hele plusrækken og hele minusrækken, de er også tilsluttet sammen. Så er det ligesom I kan se nu, så er tilsluttet, så det går herfra positiv, ned igennem her, igennem lysdioden, tilbage igen, og så her. Så kan man starte simuleringen. Det er rigtigt tilsluttet, men strømmen er alt for voldsom. Så vi stopper den. Jeg klikker her, og så sletter jeg den. Man kan nemlig også indsætte resistorer. Og lad os sætte den på, man kan indstille, hvor mange der er på. Hvis vi sætter den på 400, for eksempel. Så tilslutter jeg det her engang. Og husk, hvad jeg sagde før. Hele 8 rækken i det her tilfælde er en og samme. Nu lyser den fint, uden at sprænge. Det her det er en simpel måde, som man kan bygge på i det her. Der bliver mange andre ting, der bliver ledige. Der er knapper, der er batterier, tre forskellige faktisk. Breadboardet bliver essentielt. Arduinoen kommer vi til at bruge minimalt i dag. Men det bliver relevant næste gang. Og det giver også nogle af de andre ting. Multimeter kommer vi til at kigge på. I kender det fra fysikundervisningen, men nu udvider det en lille smule. Men det her er umiddelbart noget af det, som vi kommer til at støde på i dag. Så for nu, find jeres login oplysninger, find øvelsesvejledningen, og så ellers god fornøjelse. Hej!